Funktioner og ligninger. Og mest hvordan de supplerer hinanden. For at vise det, så snakker jeg lige lidt om ligninger, og så bagefter lidt om funktioner. Fordi så er det nemmere at se, hvordan de ligner hinanden rigtig meget. Men er lidt forskellige på en helt særlig måde. Ligninger først. En ligning, det kunne være sådan en som den der. Den kan vi løse. Vi kan finde ud af, hvad for et tal skal der stå i stedet for x, for at det der står her, bliver rigtigt. Og det der står, det er jo at 9 over på venstre siden. 9 er lige med 1,5 gange med et eller andet tal. Et eller andet, vi ved ikke hvad. Men når jeg ganger det med 1,5 og lægger 3 oveni bagefter, så skal det give 9. Og vi kan så finde ud af ved at løse ligningen, hvilket tal er det, jeg skal skrive i stedet for x. Når jeg får løst den, så trækker jeg først 3 fra på begge sider. Så forsvinder der over fra højre siden, og jeg trækker det fra på venstre siden. Og 9 minus 3, det giver 6. Så kan jeg dividere med 1,5 på begge sider. Så forsvinder det over fra højre siden, og jeg dividerer med det på venstre siden. Og 6 divideret med 1,5, det giver 4. Så får vi jo så at vide, at x, det er lige med 4. Eller 4 lige med x. Så plejer man at vende tingene sådan der. Sådan så det alene x'et, det står på venstre siden, og så et lighedstegn, og så facit, vores resultat, står over på højre siden, med 2 streger under. De 2 streger, de viser jo, at det her, det tal, det er svaret på spørgsmålet. Og altså her, som du kan se, med ligninger kan vi beregne, hvilket bestemt tal, der skal stå i stedet for x, for at der kommer til at stå det samme på begge sider af lighedstegnet. Og når vi gør det, finder frem til hvilket bestemt tal, så løser vi ligningen. Nu påstår vi så, at hvis vi skriver 4 i stedet for x, så er det korrekt. Så er lighedstegnet korrekt. Det kan vi kontrollere. Det kan du hver gang du har løst en ligning, så kan du kontrollere dig selv. Er det rigtigt, det du har fundet ud af? Det vi gør, det er, at vi stopper vores facit, vores 4-tal, stopper vi ind i stedet for x. Så står der 9 er lige med 1,5 gange 4 plus 3. Og lighedstegnet, det fortæller jo, at der skal stå det samme på begge sider. Vi har 9 stående på venstre siden, så skal det også ende med at give 9 over på højre siden. Og 1,5 gange 4, det giver 6, plus 3, det giver så 9 på begge sider. Så er det rigtigt nok. Det er til at have med at gøre i den her ligning. Men hvis du har lidt noget vanskeligere ligninger, så er det ikke rigtig helt til at gennemskue altid, om du har fundet det rigtige facit. Men det kan du altså kontrollere på den her måde. Stoppe dit facit ind, der hvor du startede, og så skal det, der står, ende med at være korrekt. Det er ligninger. Den kan vi løse. Finde et bestemt tal, der skal stå i stedet for x. Det kan vi ikke med funktioner. De gør noget andet. De ligner rigtig meget, men de gør noget andet. I en funktion, der stopper vi nogle tal ind i en funktionsforskrift. Det kunne være sådan en som den der. Nu kan du se, det ligner rigtig meget det, vi havde fat i lige før. Nu har jeg bare skrevet f af x, eller f parentes x. Men det bliver udtalt, eller sagt f af x. Funktionen af x. Over på venstre siden af lighedstegnet. Før stod der 9, nu står der f af x.
Og højre siden, der står det samme. Der stopper vi i den her funktionsforskrift, så stopper vi nogle tal ind i stedet for x, og så bearbejder den de tal, vi putter ind, input-tallene. Når vi gør det, så kommer der nogle tal ud af funktionen. For eksempel, jeg skal også lige sige, at de tal, der kommer ud, de hedder så funktionsværdier. De bliver også kaldt y-værdier. Det er næsten sådan lidt filosofisk forskellen på funktionsværdier og y-værdier. Det vil jeg ikke rigtig gøre noget ud af her. Det gør jeg heller aldrig andre steder, så bare roligt. Vi prøver nu at stoppe nogle tal ind i stedet for x. For eksempel kan vi stoppe 4 ind. Så kommer det til at se sådan der ud. Funktionen er 4. Det er så lige med 1,5 gange 4 plus 3. Regne. Det giver 9. Det var også det, vi fandt ud af med ligningen lige før. Så når vi stopper 4 ind i funktionen, så får vi 9 ud. Hvis jeg i stedet for stopper 5 ind i funktionen, så står der, funktionen er 5. Det er lige med 1,5 gange 5 plus 3. Regne. Det giver 10,5. 5 ind, 10,5 ud. 6 ind. Funktionen er 6. Det giver 12. Så får vi 12 ud. Så altså, med en funktionsforskrift, det er sådan en der. Der kan vi beregne, hvilke x-værdier, der hænger sammen med hvilke funktionsværdier. Y-værdier. Det var ikke til at høre. Y-værdier. Så funktioner, de fortæller os om sammenhænge. Sammenhængen mellem x-værdier og funktionsværdier. Ligner rigtig meget ligninger, men de fortæller noget andet. De fortæller om sammenhængen. Og vi kan jo stoppe alle mulige x'er ind. Så vi kan ikke løse. Der er ingen x-værdi, der er mere korrekte end andre x-værdier. En funktion kan ikke løses, sådan som en ligning kan. Vi kan finde ud af, hvad for nogle x, der hænger sammen med hvad for nogle y, men den kan ikke løses. Og for at få overblik over det, hvilke x'er, der hører sammen med hvilke funktionsværdier, så kan vi lave, hvis vi har funktionen der igen, så kan vi lave sådan en tabel. Der i venstre kolonne der står nogle x-værdier, og i højre kolonne, der står så de funktionsværdier, der hører til. Og her i den blå kasse ramme, der kan du så se, der er de x-værdier og funktionsværdier, som vi havde fat i lige før. 4 hører sammen med 9, 5 hører sammen med 10,5, og 6 hører sammen med 12. Og det er sådan en tabel, den bliver ofte kaldt et sildeben. Fordi herovre til højre, der har jeg lige lavet bare lige en hurtig. Hvis du lige laver den hurtigt på papiret, og ikke har skrevet nogen tal i endnu, så ligner den skelettet fra en afpillet fisk, en sild. Det er så derfor sådan en tabel bliver kaldt sildebens tabel, eller bare sildeben. Og hvis vi så lige sammenligner med ligningen igen, den ligning vi startede med, så kan du se, den ligner funktionen rigtig meget. Eneste forskel er, at der står 9 i ligningen, i stedet for f af x, eller f parentes x.
Og da vi løste ligningen, så fandt vi ud af, at x, det måtte være 4. Den løsning, den viser faktisk det sted i tabellen der. Nu faldt den ned på plads, ligningen. Vi regnede ved at løse ligningen, så fandt vi frem til, at 9 hører sammen med 4. X skal være 4, for at vi får funktionsværdien 9 ud. Og det er det, vores ligning fortalte os. Vi fandt ud af et særtilfælde. Ligningen viser et særtilfælde af funktionen. X-værdierne kan være hvad som helst, men lige det særtilfælde, hvor x er 4, så får vi en funktionsværdi, der er 9. Og det er det, ligningen fortæller os. Nu kan det være svært at have overblik over alle de her tal i sådan en tabel. Så derfor så, vores hjerne, den kan have svært ved at håndtere mange tal på en gang. Og sådan få overblik over, hvordan ændrer de her tal sig. Så derfor så kan vi lave en tegning, som viser, hvordan tingene opfører sig. Når x ændrer sig, hvordan ændrer y sig. Så det er nemmere at se på en tegning. Det er vores hjerne bedre til at håndtere mange informationer som billeder, som tegninger. Og når vi skal lave en tegning af de tal, der står i tabellen, så gør vi det i sådan et koordinatsystem, som er kommet frem der til højre. Der er en hel masse tern, og der er 2 pile. De 2 pile, de hedder akser. En vandret akse, det er x-aksen, og det er her, vi tæller x'er ud af. Og så er der en lodret akse, det er her, vi tæller funktionsværdier, eller y-værdier. Den bliver også ofte kaldt y-aksen. Det er her, vi tæller, eller her vi markerer, hvor vi har vores funktionsværdier. Og i tabellen, der kan du se, at når x er 4, så skal y være 9. Og det bliver vist med det der punkt. Og den sorte prik, det er punktet 4,9. Når vi skal skrive, hvis du skal skrive på papir, hvor er vi henne i koordinatsystemet, så kan vi skrive det, der står inde i parentesen der. Det er koordinater. X-koordinaten først, den var 4, y-koordinaten, den var 9. X, y, det er så 4,9. Vi kan også plotte et punkt mere ind. Vi kan se over i tabellen, at når x er 1, så er funktionsværdien 4,5. Og læg lige her mærke til, at nu er i parentesen der, så står der 1 semikolon 4,5. Og det er fordi, hvis jeg bare havde skrevet 1 x, y, så havde der stået 1,4,5. Og så er det lidt svært at vide, hvad er så y-koordinat og hvad er x-koordinat. Så nu bliver, hvis der er komma i koordinattallene, så bliver det komma, der adskiller koordinaterne, det bliver så til et semikolon i stedet for. Der er også nogle steder, hvor det bliver et kolon. Eller også er der nogle steder, hvor de så skriver punktum i stedet for komma. Det er lidt forvirrende at se på, synes jeg personligt, men ja. Anyway, x-koordinat og y-koordinat.
De andre værdier i tabellen, dem plotter jeg også lige ind. Så får vi de der punkter. Og så kan vi tegne en streg mellem alle punkterne. Eller gennem alle punkterne. Den fortsætter uendelig i begge retninger, så det må være gennem. Og den streg, den hedder en graf. Den viser, den er vores tegning. Det er grafen, der fortæller det, der står i tabellen. Der får vi lov at se tingene som billede, i stedet for som tabel. Men det viser det samme. Vi får lov at se tingene grafisk, som billede. Så er der forskellige typer af funktioner. Den vi havde fat i lige før, det er en lineær funktion. De ser alle sammen ud af på den måde der. Et tal a, det ændrer sig ikke. I funktionen lige før, der var det 1,5. Det skal jeg gange med et x, som ændrer sig. Og så skal jeg bagefter lægge et tal b oveni. Og b ændrer sig heller ikke. Det var 3 lige før. Og den ligning, vi havde med at gøre, den så sådan der ud. Ligner rigtig meget. Det er så et eksempel på ligning. Ligningen kunne også have set sådan der ud, hvis vi havde bestemt os for, at funktionsværdien skulle være 7. Så kunne vi løse den ligning og finde ud af, hvad må x så være. Eller vi kunne have sagt, x, eller funktionsværdien, den skal være 37.236. Ja, så kan vi løse den ligning og finde ud af, hvad skulle x så være. Den generelle form for den her ligning, den hedder så y er lig med 1,5x plus 3. Ligner f af x rigtig meget. Hvis du har en eksponentiel funktion, det kunne være sådan en som den der, de ser alle sammen ud som det der, efter den model. Det kan være, hvis du ikke har haft med sådan nogle at gøre, så kommer vi til det. Det er simpelthen også til at have med at gøre. Ja, det er jo nemt nok for mig at sige. Der så er det et eksempel på en eksponentiel ligning. Vi kan også have potensfunktioner, de ser sådan der ud. Og en potensligning. Tja. Det der er pointen med videoen her, det er sammenspillet mellem, hvad er det funktioner gør, og hvad er det ligninger gør. En funktionsforskrift, den fastlægger en sammenhæng mellem x-værdier og funktionsværdier, y-værdier. Og i en funktionsværdi eller en funktionsforskrift, at der er ikke nogen x'er, der er mere korrekte end andre. Så en funktion kan ikke løses, sådan som en ligning kan. En graf, den viser et billede. Den viser et grafisk billede af den sammenhæng, forskriften fastlægger. Ligninger derimod. Med en ligning kan vi beregne et bestemt tal, som vi kan skrive i stedet for x, og så kommer der til at stå det samme på begge sider af lighedstegnet. Så der er et bestemt tal. Ja, nogle oppe i andengradsligninger, så kan der godt være 2. Den historie, den tid, den sov, eller glæde. Men i en ligning, der kan du finde et eller måske flere bestemte tal, som er løsninger til ligningen. Så når vi finder det x, så løser vi ligningen. Og ligninger viser særtilfælde af funktioner. Løsninger til ligninger, de kan vises som punkter.
Ligninger viser særtilfælde af funktioner, så der er et sammenspil mellem funktioner og ligninger. Ja, som sagt, ligningernes løsninger kan vises som punkter på grafen for funktionen. Og det, der står her på skærmen nu, det er det, der er pointen med hele videoen her. Hvordan spiller funktioner og ligninger sammen? De supplerer hinanden, men de gør noget forskelligt.